Oh, nou, daarom ik. Ja, dat doen we. Ja, wacht even, wacht even. Mama. Ik wil alleen een stem, maar ze gaan er wel bij. Wacht even, ze schelpen. Ja, dat ben ik. Hallo. Han tog dem alle sammen, den fucking luder, mand! Fucking... PASSE! Så kommer der en fucking klam bøsse, fucking luder, pøkselægger, Demon Hunter, mand! Jeg håber, at han der kan få så mange bank i virkeligheden, mand! Pisser mig til det. Jeg har været Demon Hunter, men jeg er fucking mand, så kan de bare hoppe op eller hvad? Jeg så ham en gang løbe op, man. Og jeg, da jeg kiggede op, der var bare 5 souls. Så tænkte jeg, er fedt nok, at jeg holdt bare 5, 7, 8, 3. Åh, World of Warcraft Downer står der snart, jeg svarer. Så kan jeg godt gøre mig super.